Herre, hvor længe skal jeg vandre? Jeg græder dag og nat. Min sjæl skriger efter din blide hånd. Du er min klippe, hvorved jeg står. Vil du hjælpe mig med at smide mine masker? Herre, min tid brænder ud fladt, men du giver mig kærlighed stærkere end noget andet bånd. Din side er hvorved jeg går. Er du nådig, som man siger? For jeg er et usselt og uretfærdigt menneske. Jeg fortjener ingen gode gaver. Herre, alligevel vil jeg stå ved dit ord. For er du ikke den, mig et nyt hjerte giver, at du vil mig rense ren for usselhed og uretfærdighed, og igen elske. Af din nåde har du givet min familie mætte maver. Herre, du er god og retfærdig, og jeg vil gå i dine spor. Amen.